Lad os prøve at se lidt nærmere på eksponentiel og logaritmefunktioner. Og lad os lige starte med eksponentialfunktionerne. Eksponentialfunktioner, det er funktioner, der har den her struktur. Hvis man tager et eller andet reelt tal a, og så siger a opløftet i x, som er x af input værdien til funktionen. Og man kan beregne den her værdi a opløftet i x, uanset hvad x er. Altså alle mulige værdier på den reelle akse kan sendes ind. Den værdi, man får ud, den vil altid være positiv, så a opløftet i x vil altid være positiv. Og vi har lige set på et eksempel med eksponentialfunktionen, altså e opløftet i x, og det er bare et eksempel på den her størrelse. Når man har fat i de her eksponentialfunktioner, så er der nogle egenskaber, der gælder for dem. Og lad os lige prøve at se lidt nærmere på dem. Har vi, eller det er egentlig ganske almindelige potensregneregler, vi har fat i her. Men har vi en eller anden størrelse opløftet i 0, så svarer det til, at vi ganger den med sig selv 0 gange, og det er så defineret til at give værdien 1. Så a i n-te, det er det samme som a gange med a. Alt i alt n gange. Sådan der. Og hvis man har den her forståelse for a opløftet i n, så vil de fleste af de her regler give mening. I hvert fald hvis vi tager a i x'te gange med a i y'te, at det så bare bliver a opløftet i x plus y. Fordi vi havde x gange fra den første a, og vi havde y gange fra den anden a, og så alt i alt bliver det x plus y gange på højre siden her. Man kan også forestille sig, at man har en potens a i x'te opløftet i en ny potens y, og det svarer så til, at vi gentager den her blok y gange, altså vi får x gange y gentagelse af den her størrelse a. Og det holder vel at mærke også, selvom det tal heroppe n, eller x og y, ikke er et heltal, men det kan være et kommatal, eller en brøk, eller noget i den stil. Så har man også defineret, hvad a opløftet i en n-te del er, og det er det samme som den n-te rod af a. Og hvis det her skal give mening, så kan vi prøve at se på, at den her a i en delt med n skal være lige med b. Hvis vi nu tager og opløfter begge sider i n, så får vi a n-te del opløftet i n skal være lige med b opløftet i n. Og a n-te del opløftet i n, der kan jeg bruge reglen hernede fra med at sige a opløftet i 1 over n opløftet i n. Det er det samme som produktet af 1 over n gange n, det giver 1. Altså at vi når frem til, at a, det skulle være et n, der stod her. Det var godt nok kryptisk. Så b opløftet i n-te. Så a opløftet i en n-te del, det er det samme som den n-te rod af b. Og man kan sætte en ny potens ind på p her, som gør, at man bare får opløftet tingene, inden man tager den q'te rod i det her tilfælde. Og så har man, at siger man a opløftet i minus n, eller minus en eller anden, så er det samme som 1 delt med a opløftet den her størrelse n. Så langt så godt. Og nogle eksempler på de her potensfunktioner, som de kan se ud, de er givet her. Vi har en meget kedelig potensfunktion her, der hedder 1 opløftet i x, fordi uanset hvad vi sætter x til, så vil outputtet altid være 1. Så det er en flad, kedelig funktion på den måde. Så har vi y lige 2 i x'te, der er tegnet ind med kurven her, som vokser. Men den vokser ikke nær så hurtigt som 3 i x'te. Generelt, jo større tal vi opløfter i her, jamen, jo hurtigere vokser funktionen, og jo hurtigere går den ned mod en y-værdi på 0, når vi går hen mod negative x-værdier. Tilsvarende, hvis vi har en funktion, som har et tal, der er mindre end 1, hvis vi opløfter i x, så er det faktisk en spejlbillede
af det, der ligger på den anden side. Så her har vi en halv, jamen det bliver spejlbilledet, den her med to i ekstra. Og jo større x-værdier vi har, jo mindre bliver funktionsværdien, altså den flader ud her. Og så kan man så se noget på, jamen hvad er definitionsmængden og hvad er værdimængden. Definitionsmængden her, det er alle de værdier på x-aksen, som det giver mening at proppe ind i funktionen. Så det er alle de reelle tal, fordi der er ikke nogen x-værdier, vi ikke kan sende ind. Funktionen er defineret for alt af det her. Mens værdimængden, det er alle de værdier, der kan komme ud af funktionen. Og hvis man ser på funktionerne heroppe, så har vi, at de kan ikke blive 0, men de kan komme uendeligt tæt på. Og så går de ellers hele vejen opad mod positiv uendelig. Så værdimængden, altså det, der kan komme ud, det er 0, eller fra værdien 0, 0 er lige præcis ikke med, og så op til uendelig. Og den modsatte funktion, det er så den funktion, der bytter om på de her ting. Modsatte funktion kalder vi logaritmen med base a til x. Det er den modsatte til x opløftet, eller a opløftet i x her. Og den har definitionsmængden, det er et eller andet positivt, der skal ind. Og resultatet, eller værdimængden, der kan komme ud af logaritmen, jamen det er alle de reelle tal. Så der har vi byttet om på input og output. Og vi kan lige prøve at se på nogle tilfælde for de her grænseværdier for eksponentielle funktioner. Det vil sige, hvordan opfører funktionerne sig, når vi går enten mod plus uendelig eller minus mod endelig. Og hvis vi har den her base, eller a, som vi kalder den, og den har en værdi, der er større end 1, så hvis vi går mod uendelig, altså x går mod uendelig, så vil a opløst i x, den vil også gå mod uendelig. Fordi det her, det er en voksende funktion, og den bliver ved med at vokse, og den vokser faktisk hurtigere og hurtigere, jo større x-værdier vi har, så vi ender med at have en værdi på uendelig, eller den går mod værdien uendelig. Den, uendelig, det er ikke sådan en specifik værdi, man kan ramme. Tilsvarende, hvis vi går den anden vej, altså går mod minus uendelig, så vil funktionen gå mod en værdi på 0. Vi så også, at kurven fladede ud, kom tættere og tættere på x-aksen, når vi gik mod negative x-værdier. Og det stik modsat er tilfældet, når vi har en base eller en a-værdi, på der er mellem 0 og 1. Fordi bliver x uendelig stor, så får vi en output-værdi på 0. Og går x mod minus uendelig, så får vi, at værdien af a i x, den går mod uendelig. Så det er sådan lige en kort introduktion til eksponentielle funktionerne. Og for hver eksponentielle funktion, der findes, der har vi også en logaritmefunktion, der hører til den. Og for at sige præcis, hvad det er for en logaritmefunktion, vi arbejder med, så skriver man logaritme, og så vil man så typisk skrive basen med et lille subscript, og så parentes x for at vise, hvad der er, der kommer ind. Og logaritmen med base a, det er den inverse funktion til a opløftet x. Det vil sige, at hvis y er lige med a opløftet i x, så er x det samme som logaritmen med base a til y. Og det har jeg prøvet at skitsere herop. Så hvis vi har y lige med 2 i x, så er det funktionen, vi har her. Og hernede der har jeg så tegnet totalslogaritmen op til x. Så det er de to funktioner, man kan se, at de er spejlinger af hinanden, så det passer meget fint med, det er hinandens inverse. Og ligesom der var nogle regneregler til eksponentielle funktioner eller potensfunktionerne, så er der også nogle regneregler til logaritmerne. Og de ser ud som følger. Logaritmen til tallet 1, det er 0, skal man tage den afledte af en logaritme i basen a, så er det 1 delt med, og så en størrelse, vi ikke har mødt før, ln, det er den naturlige logaritme, og så gange med x, og den naturlige logaritme, det er den inverse funktion til eksponentiel funktionen, som vi fandt lidt tidligere, den her e x, eller 1 plus x i anden delt med 2 fakultet, og så videre. Sådan her. Så ln
til A, det er, eller ln, det er den inverse funktion til den her op. Og så sætter vi så værdien af basen ind til et naturligt logaritme. Så finder vi ud af, hvad er hældningen af en logaritmefunktion. Og logaritme til et produkt, det er det samme som logaritme til de to ting lagt sammen. Og der er noget med nogle fortegn og divisioner og lignende her. Så tager man logaritme til en delt med en størrelse, så er det det samme som minus logaritmen til samme størrelse. Og tager man logaritmen til to ting, der bliver delt med hinanden, så er logaritmen til det første minus logaritmen til det andet. Vi har, at logaritmen i basen a til tallet x er det samme som logaritmen til x i basen b, delt med logaritmen i base b til a. Så der kan man beregne logaritmer i en base ved at kende logaritmefunktioner i en anden base. Det kan gøre det lettere, hvis man skal slå op i tabeller og lignende. I dag så er det sådan noget, som computer er rigtig god til at gøre for os. Det skal vi ikke bekymre os helt så meget for, men nogle gange kan det være praktisk at kunne skifte baser for at regne ud, jamen, hvad er logaritmen præcis til et eller andet. Og så den sidste omskrivning her, det er, at hvis man har x opløftet y, og man tager logaritmen af det, så er det samme som at tage y'et og flytte ned foran, og så tage logaritmen til x. Og det kan forsimple nogle beregninger ganske markant i nogle tilfælde. Og jeg har taget et eksempel med, hvor vi kan se, jamen, hvordan bruger vi de her logaritmeregneregler og potensregneregler. Og jeg har høvlet så meget sammen som overhovedet muligt, så lad os se, om vi kan få det til at give bare en lille smule mening. Først skal vi bestemme logaritmen til den her brøk, som består af en parentes foran, der hedder a i tredje gange b i femte, hele parentesen i anden, og det skal så deles med a i femte gange med b i ottende. Når jeg har en parentes, der bliver opløftet i anden, så må jeg tage den her i anden og så gange ned på alle faktorer inde i parentesen, det vil sige a i tredje og b i femte, så det er det, jeg har gjort her. Så har jeg a i tredje, og det hele opløftet i anden, det bliver a i 3 gange 2, eller bare a i 6. Og tilsvarende har jeg her b i 5. opløftet i anden, så det bliver b i 10. Og det, der står nede i nævneren, ændrer vi ikke noget ved. Så kan jeg få nogle ting til at gå ud herop, fordi vi har a i 6. delt med a i 5. Så a gange med sig selv 6 gange, delt med a gange med sig selv 5 gange. Der er bare en enkelt a til overs her, og tilsvarende med b i 10. delt med b i 8. Der er b i anden tilbage. Og skal jeg finde ud af, hvad værdien af det her er, jamen så kan jeg se, at der er et produkt. Fint. Så kan jeg splitte op i to logaritmer. Så er logaritmen til a og logaritmen til b i anden. Og den her b i anden, der kan jeg tage totallet og flytte ned foran. Og så ender jeg med et resultat, der hedder logaritmen til a plus 2 gange logaritmen til b. Det er det samme som logaritmen til det udtryk, vi startede med. Og her har vi fået brugt en god del af de her logaritmeregneregler, vi kender til. Ikke nødvendigvis dem alle sammen, men vi er godt på vej. Man kan også se på nogle generelle egenskaber ved de her logaritmefunktioner. Hvis vores base er større end 1, så vil vores logaritmefunktion altid være voksende. Hvis vi har to forskellige logaritmer med en base b og en base a, hvor b er større end a, så vil logaritmen med base b den vokse langsommere end logaritmen med base a. Og hvis vi kommer ned i området, hvor basen er mindre end 1, så vil funktionen være aftagende overalt. Og ligesom før med, at b var større end a, så når b er mindre end a, så vil logaritmen til b aftage hurtigere end logaritmen til a. Og så er et specielt tilfælde her med a lige minus a lige 1, så har man ikke en defineret logaritme til det, så kan man ikke håndtere situationen. Og man kan se på grænseværdier og hvad vi nu ellers vil. Hvis vi prøver at tegne logaritmefunktionen op, så har vi et koordinatsystem her, så vil den starte hernede fra minus uendelig, gå igennem et punkt her, der hedder 1,0, og så vil den vokse opad. Og den vil fortsætte med at vokse, men det går langsommere og langsommere, jo længere vi kommer hen. Og det betyder, at lader man x gå mod plus uendelig, så vil logaritmen med base a til x, den vil også gå mod uendelig. Så altså, vi vil blive ved med at vokse, og et eller andet tidspunkt kommer vi uendelig langt op.
Tilsvarende, hvis man lader x gå mod 0, altså vi går den anden vej på det her plot, så vil logaritmen til a, logaritmen i base a til x, den vil gå mod minus uendelig. Og ligger a i intervallet fra mellem 0 og 1, så vil vi bytte om på de her to grænser. Så vil funktionen starte herop, og så vil den komme ned og gradvis flade ud, men man stadigvæk ender med at blive minus uendelig, hvis vi lader x gå mod uendelig. Og man kan tegne dem op i nogle forskellige funktioner her. Her har jeg tegnet fire eksempler op, hvor vi har den her a lige 2, når den går op, og så flader den ud. A lige 5, der vokser den noget hurtigere til at starte med, og så vokser den meget langsommere senere hen. Og tilsvarende har vi a lige en femtedel, det er spejlbilledet af, eller er spejlbilledet af a lige 5 omkring x-aksen. Og halve, det er det samme som spejlbilledet af a lige 2 omkring x-aksen. Og så skal man tage den afledte af de her eksponentielle funktioner. Det bliver man nogle gange nødt til. Så benytter man et lille omskrivningsregel, fordi eksponentiel funktion og den naturlige logaritme er hinandens inverse. Det vil sige, at jeg kan skrive a som e opløftet ln til a. Fordi eksponentiel funktion og den naturlige logaritme er hinandens inverse, det vil sige, at de går ud med hinanden. Så det, man sætter ind i den ene, og det, der kommer ud, det er præcis det samme. Så jeg kan skrive a opløftet i x som e opløftet til ln til a. Så parentes omkring det hele, så d opløftet x. Og så kan jeg bruge en logaritmeregneregel, der siger, eller en eksponentregneregel, der flytter x'et ind i potensen her. Så har jeg e opløftet ln til a gange x, og så kan jeg bruge kædereglen, når jeg differentierer det her, med at jeg får konstanten ln til a. Den får jeg flyttet ned foran, og så bevarer jeg ellers, hvad der står tilbage, når vi differentierer vores funktion e x, eller eksponentialfunktionen. Og så kan jeg benytte min omskrivning tilbage igen, fordi jeg har e opløftet i ln til a gange med x. Og det kan jeg så få forsimplet tilbage til a x. Så skal jeg tage den afledte af a opløftet i x, så giver det ln til a gange med a i x. Godt. Det var sådan lidt generelt omkring eksponential og logaritmefunktioner.